grundlæggende har jeg jo måtte erkende, at jeg har ikke den tålmodighed til at sidde i et studie og nørkle. Også fordi jeg ikke er sangskriver. Hvis jeg var det, kan det godt ske, at jeg gik meget mere op i at sidde og nørkle med sådan noget strikkeri. Altså, lytterne er også blevet mere, hvad skal vi sige, det hedder ikke troløse, men sådan flagrende. Og i stedet for at høre en helt LP, så er det meget moderne, har jeg hørt, nu kan sådan lave playlister på en eller anden tjeneste, så er der sådan et nummer, altså ligesom vi optog fra radioen, og havde et nummer med Cream og et nummer med det passer mig Hendrix. Fint. Det passer mig fint. Jeg synes, det passer til mit temperament. Jeg kan godt lide, hvis jeg har fest i lag derhjemme, og være disc jockey. Du ved, så prøv at sætte et program sammen af forskellige numre. Og der kan godt være en rød tråd i de numre. Det behøver der ikke at være, men det kan godt være det. Det synes jeg er sjovt. Jeg kan godt lide at lave et nummer. Måske to numre. That's it. Så har man det. Og så tager man ud og spille, og så fortsætter man måske senere. Du siger, at der er en bagside på Big Boss Man. Ja. Der tager du mig lidt med bukserne ned. Jeg har kun fundet Big Boss Man indtil i dag. Den er jo ikke udgivet nu, den bagside. Fordi, den er jo ikke... Altså, vi havde planer om, hvis vi havde råd at udsende en vinyl ting, men det blev ved tanken, og måske kommer den senere. Men i hvert fald er der indspillet to numre. Hvad er det andet? Ja, det ved jeg ikke, om jeg må sige, for der er nogen, der synes, det skal være... Vi kan godt holde os suspense. Ja, men det er fint. Ja. Så hold det. Så snakker vi om Big Boss Man, som... Altså, nu er jeg lidt yngre end dig. Jeg kender den sgu fra The Grateful Dead, den der Skelet Dobbelt Live LP, men ja. For pokker... Vi er jo tilbage Elvis tidligere, hvor den kommer fra, Big Boss Man. Det er et gammelt bluesnummer. Jeg kan ikke huske, er det Big Bill Brunsey, jeg har hørt med først, eller Howling Wolf, eller... Den er jo skrevet af Luther Dixon, og sådan noget, så den er vel fra 50'erne, måske 40'erne, ovenkøbet. Hvor hørte du den først, kan du huske det? Det er det, jeg sidder og fabulerer over, om jeg overhovedet kan komme i tanke om. Første gang, jeg hørte den, der havde jeg nok hørt den i 60'erne. Og det har været med det har ikke været Stones, det var nok Pretty Things. Pretty Things, tror jeg, spillede den. Der i 60'erne kom jeg jo til at Stones og Pretty Things og alle de engelske bluesbands, til at interessere mig for The Blues. Altså Big Bill Brunsey og B.B. King og Muddy Waters, og der hørte jeg så originalen, men det har været senere i sidste 60'erne eller sådan noget. Originalen, hvem er det? Jamen det kan jeg ikke huske. Jeg har siddet og slået op, der er mange, der er indspillet. Jamen der er mange, der er indspillet, men hvem originalen er? Den er skrevet af Luther Dixon, og han har måske også selv indspillet den. Men i hvert fald et klassisk bluesnummer. Fed... Dejligt nummer. Altså et bluesnummer, der handler om mænd, der arbejder for hårdt og prøver at råbe sin chef op og you just tall, that's all. Altså har du nogensinde selv, du har været, hvad skal man sige, næsten selvstændig erhvervsdrivende som sanger og trommeslager alle de år. Altså har du nogensinde haft sådan en Big Boss Man der, som du skulle sige noget til hovedet af, men han ikke gider? Det har vi vel alle sammen haft op igennem tiden, ikke? Altså man går i skole, hvad er det, en gymnastiklærer med pisk, havde jeg sagt. Eller noget andet, ikke? Altså, det tror jeg alle har prøvet at have en, der hang over en og kom så i gang. Da du så hørte den første gang med, hvem ellers det måtte have været, forstod du teksten der og sådan tog det i dig, at ja, sådan kan man have det? Nej, ikke den første gang. Det var Pretty Things, den allerførste gang, jeg hørte nummeret. Der kunne man ikke, altså han synger så vrænget, at man knap kan forstå teksten, men det kunne jeg så senere, da jeg hørte den originale. Og vi spillede den også selv dengang. Med Poison's? Tidligere? Ja, jeg er ikke sikker på, at det var Poison. Jeg tror, det var tidligere end Poison's, hvad hed vi, Roadrunners. Fordi det var, der spillede vi sådan mere Rhythm and Blues. Det, der hed Rhythm and Blues dengang, vel at mærke. Ikke? Og forveksler vi det, der hedder R&B Today? Nej, netop ikke. Så jeg selv, den har været på setlisten dengang, og den er det igen nu. Men kan du huske, det er også derfor, den er kommet det igen, fordi den har aldrig forladt mig. Den har altid været der. Så Big Boss Man er jo også et nummer, der både kan spilles i fuld besætning,
altså trommer og bass og sådan noget. Og så også akustisk, fordi det er også et country blues nummer. Men spiller du selv stadigvæk trommer? Nej. Jeg spiller guitar og mundharp. Ja. Sidder du ned, eller står du op på scenen? Jeg har siddet ned, fordi jeg slidgigt i begge knæ. Men nu er jeg ved at være jeg træner meget, så jeg er ved at være i form til at stå op igen. Fordi mig, der bare er 62, altså at stå op i 2 timer til en koncert, det er dele med hårdt på benene. Det har det ikke været for mig, men nu hvor jeg har fået slidgigt i knæene, der er det fandme hårdt. Men nu er jeg ved at være trænet op. Jeg træner 4-6 gange om ugen, enten styrke eller svømning. Jeg startede jo som 4-årig med at svømme, da jeg var ved at drukne i Storåen i Holstebro. Så sagde min mor til min yngste storesøster, som gik i svømmeklubben, nu tager du ham med ned og lærer ham at svømme. Det gjorde jeg så. Så da jeg blev nummer 2 til for drenge under 12 år til et eller andet, kun nummer 2, så holdt jeg op. Det skulle jeg aldrig have gjort. Men det kærligheden har holdt ved, fordi jeg har så svømmet on and off siden. Og nu svømmer jeg, fordi nu er jeg nødt til det, men jeg elsker også at svømme. Det er dejligt. Jeg er glad for, at du ikke tog andenpladsen med Poisons ved Danmarks mesterskab i pigtråd, som det gider jeg ikke mere, når jeg kun bliver nummer 2. Så. Ej, der havde jeg opnået keep lidt rolling. Mere stamina. Keep rolling. Ja, der havde jeg lært lidt mere stamina.